Jeppe, har du haft en god vinterferie? Jo, det har jeg faktisk. Jeg tænkte på lidt andet. Jeg tror, det har været nødvendigt for os alle sammen. Vi tog mig for tankerne lidt på noget andet efter et hårdt halvår, så vi er klar til at bygge op. Det er jo lang tid, 3,5 uge, det er nærmest en måned, så det er lang tid, man ikke har set hinanden, og der er altid godt humør, og det er ligesom køer, der kommer på græs igen. Mathias, Høj, han har lige sagt, at I ligner en flok køer, der kommer på græs, og det er også den følelse, du lidt står med. Ja, det er det. Det er det. Det er altid pissefedt at komme tilbage til træning. Så det er lidt den følelse, man har. Se alle kammeraterne igen og komme ud og spille fodbold med dem. Det er det, man altid glæder sig til, når man kommer tilbage på ferie, så det var fedt. Jeg skal selvfølgelig lige ind i det igen, ind og mærke bolden for mit vedkommende, og de andre spillere selvfølgelig ind og have deres touch og så videre. Men det er altid rart. Det er utroligt dejligt vejr at starte i. Jeg ved ikke, hvor mange grader, 9-10 grader, så det er bedre, end det plejer at være i januar indtil videre. Men og dejligt at have en god træningsbane i forhold til årstiden, så alt det har været positivt indtil videre, som det plejer. Til trods for, at det er i januar, så synes jeg også, banen er okay, men der er lige lidt med timing, og når man kigger op, så er bolden, den kommer lidt hurtigere nogle gange, end man er vant til. Man har vendt sig til det igen. Sådan er det altid, men det tager lige et par dage, så er man tilbage igen. Uden du skal hænge nogen ud selvfølgelig, er der nogen, der måske godt kunne lide nogen, der trænger til lidt længere opstart end andre? Det synes jeg ikke rigtigt, jeg kan se nu. Det får vi at se, når vi skal testes i morgen, tror jeg. Der kan man ikke rigtig gemme sig bagved det, så det får vi se. Det regner selv med, at jeg er en af favoritterne. Nej, spørgsmålet er der nok ikke, men der kan man i hvert fald se, hvordan folks form er. Det er nok ikke der, jeg er i top 3, men mindre kan nok også gøre det. Har du en forventning om, hvordan BIP-testen skal gå i morgen? Ja, det har jeg, og det er ikke med Jeppe i top 3, så det kommer an på, hvem Jeppe snakker om. Høj. Nej, det kommer aldrig til at ske. Det er det mest urealistiske, jeg har hørt. Så det kan jeg allerede, det vil jeg sætte alle mine penge på, det ikke kommer til at ske. Ja, det er godt. Tak.